Dag, det er Mathias. Første spørgsmål. Hvorfor har du valgt dit arbejde? Men så har jeg arbejdet herinde i Ulandssekretariatet i næsten 15 år, hvor jeg arbejder med Afrika typisk. Og grunden til det er jo i virkeligheden, at jeg synes, at vi har det så godt herhjemme, at man altså, jeg vil gerne være lidt solidarisk med de folk, der ikke har det så godt. Ja. Altså, jeg vil godt hjælpe de folk, der måske ikke er så heldige at være født i Danmark, med at få en lidt bedre tilværelse, både økonomisk, men også uddannelsesmæssigt og sådan nogle ting. Så jeg synes lidt, det er min pligt at hjælpe andre. Tror du gør en forskel? Ja, det tror jeg. Altså når du nu har været nede eller ude og taget billeder og mødt nogle børn, som har det rigtig hårdt, ikke? Ja. Går du simpelthen og fortæller dine egne børn om, hvordan andre børn har det, eller er det for voldsomt? Jeg fortæller mine børn, hvordan andre har det. Jeg giver dem måske ikke de hårdeste historier, fordi min datter, hun er ikke mere end 12 år. Men min søn, som er 15, han får den sande historie. Og det gør jeg, fordi de skal også vide, at de skal jo selvfølgelig vide, at de har det ret godt herhjemme, ikke? Men de skal også vide, at der er en verden derude, hvor tingene ser helt anderledes ud. Altså når du er nede også til små børn, der har det virkelig dårligt, bliver du så ikke følelsesmæssigt påvirket? Altså, bliver du ikke ked af det? Jo, det gør jeg, og jeg gør det især, når det er den hårdeste og den farligste form for børnearbejde, når jeg er på situationen, ikke? Ja. Fordi at de børn, de har ikke en chance, og den eneste mulighed, de har, når de står på gaden og er prostitueret eller sådan noget, det er fordi, de er tvunget til det, ikke? Ja. Så jo, jeg bliver ked af det, men jeg vil sige, at jeg blev mere ked af det til at starte med end nu. Nu desværre bliver man sådan lidt mere, man bliver lidt... Altså, når du sådan siger det, og det har påvirket sådan noget, har det så også forandret din måde at se ting på? Altså, når du har været dernede? Ja, det har det. Nogle gange, så kan jeg godt blive lidt bitter over, at vi brokker os så meget herhjemme, ikke? Men der minder jeg mig selv om, at vi har vores verden herhjemme med vores problemer, og det kan folk, altså... Det kan være lige så slemt for danskere at bo herhjemme, som det kan være for en afrikansk familie at bo i Afrika. Jeg vil ikke stille mig til dommer over for, om Afrika er værre eller bedre, og jeg vil slet ikke løfte nogen pegefinger over for danskerne. Nej. Jeg kan bare konstatere, at når mine børn de beder om en iPhone, så beder de om en iPhone, der koster, hvad koster sådan en? 5.000? 4.000? 5.000, ikke? Jo. Det er for nogle af dem, som jeg arbejder sammen med, det er måske 2 års løn. Ja. Et års løn. Ja. En års løn for en voksen, ikke? Ja. Og det prøver jeg at glemme. Når du er dernede, ikke? Føler du dig så ikke magtesløs, fordi du kan jo egentlig ikke gøre noget. Altså, det er godt, at du går ind og siger til de voksne, at det er forkert, men de gør det jo alligevel. Så føler du ikke bare sådan, du kan ikke gøre noget overhovedet? Jo, jeg føler mig magtesløs, når jeg står for det enkelte barn, fordi det ved jeg, det ændrer ikke noget som helst. Nej. Men det er også derfor, at mit arbejde, det går ikke ud på at ændre nede på gaden. Det går ud på at hjælpe fagbevægelsen i Afrika til at påvirke deres egen lovgivning. Ja. Fordi det sekund, da jeg har rejst, så fortsætter børnearbejde. Det er sådan, jeg skal ikke gøre mig til politimand eller dødens vogter. Jeg ændrer intet. Altså, men på den måde. Altså, men der, hvor jeg ændrer noget, det er, at jeg hjælper fagbevægelsen til at blive bedre til at råbe over for især lovgivningen, men også over for den almindelige offentlighed, at de skal være bedre til at gøre opmærksom på rettigheder, ikke? De skal være bedre til at gøre opmærksom på, at voksne mennesker skal i arbejde. Og det hjælper vi dem med, ligesom at blive bedre til at markedsføre, ikke? Jo. Har du nogensinde sådan haft lyst til, når du ser en lille pige stå der, uden rigtig tøj og ikke have noget mad, og så gå ind og stikke hende nogle penge, så hun kan klare sig?
gjorde det engang. Ja. Men det er altså stoppet med, Mathias. Ja. Fordi at jeg fandt jo hurtigt ud af, at hver gang jeg giver sådan en lille pige på gaden nogle penge, så selvom jeg har 8 dage og har virkelig lyst, ikke? Altså misforstå mig ikke, jeg har virkelig lyst, så ved jeg, at det er forkert. Og hvorfor er det forkert? Jamen det er det, fordi hvis jeg giver hende penge, så finder hun jo pludselig ud af, hov, det er sgu da en god forretning at gå og tigge på gaden. Ja. Det må jeg da hellere blive ved med, fordi der kommer nogle af de der hvide mennesker, det er sgu da gode penge. Og på den måde så opmuntrer jeg hende faktisk til at blive på gaden, hvor i virkeligheden, så burde jeg opmuntre hende til at blive væk fra gaden. Ja. Det går ikke ud på at ændre nede på gaden. Det går ud på at hjælpe fagbevægelsen i Afrika til at påvirke deres egen lovgivning. Ja. Fordi det sekund, da jeg har rejst, så fortsætter børnearbejde. Det er sådan, jeg skal ikke gøre mig til politimand eller dødens vogter. Jeg ændrer intet. Altså, men på den måde. Altså, men der, hvor jeg ændrer noget, det er, at jeg hjælper fagbevægelsen til at blive bedre til at råbe over for især lovgivningen, men også over for den almindelige offentlighed, at de skal være bedre til at gøre opmærksom på rettigheder, ikke? De skal være bedre til at gøre opmærksom på, at voksne mennesker skal i arbejde. Og det hjælper vi dem med, ligesom at blive bedre til hvad skal vi sige, markedsføre, ikke? Jo. Altså, hvis jeg tænker, hvis det er så... Fordi det kan godt være, nu bruger jeg lidt voksen udtryk, som er lidt vanskeligt, men det kan I lige skrive ned. Ja. Altså, vi hjælper den afrikanske fagbevægelse med at ændre strukturerne. Ja. Det vil sige, ikke for det enkelte individ, men strukturerne på arbejdsmarkedet. Det er det, vi ændrer. Og et eksempel på en struktur, det er en arbejdsmarkedslovgivning. Det er altså en lovgivning, som fortæller lidt om, hvad man må og hvad man ikke må på arbejdsmarkedet. Og det hjælper vi med, fordi sådan en lovgivning, den gælder alle indbyggerne i et afrikansk land. Uanset om du er gul, sort, om du er 15 eller om du er 50 år, eller hvad du er, så gælder den for hele arbejdskraften. Ja. Altså, og det er vigtigt. Det er uhyre vigtigt at ændre de lovgivninger, sådan så det er rimeligt og ret, og det fokuserer på børns rettigheder og voksnes rettigheder. Og den forskel, jeg gør der, det er, at jeg arbejder stenhårdt på at sikre, at de voksne får arbejde. Fordi så ved jeg, at hvis en voksen i familien får arbejde, så kan det måske minimere børnearbejde. Jeps. Så på den måde kan du se forskellen. Jeg arbejder i virkeligheden på sådan et højere niveau end på gadeplan. Ja. Jeg går ikke ud på gaden og ændrer ting, fordi det ved jeg lige snart jeg vender ryggen, så sker der ikke noget. Men jeg går ligesom ind og får fagbevægelsen til at være stærkere, sådan, så de kan presse regeringen i deres eget land, ikke? Jo. Altså den danske regering med den afrikanske regering. Har du nogensinde sådan haft lyst til, når du ser en lille pige stå der, uden rigtig tøj og ikke har noget mad, og så gå ind og stikke hende nogle penge, så hun kan klare sig? Jeg gjorde det engang. Ja. Men det er altså stoppet med, Mathias. Fordi at jeg fandt jo hurtigt ud af, at hver gang jeg giver sådan en lille pige på gaden nogle penge, så selvom jeg har 8 dage og har virkelig lyst, ikke? Altså misforstå mig ikke, jeg har virkelig lyst, så ved jeg, at det er forkert. Og hvorfor er det forkert? Jamen det er det, fordi hvis jeg giver hende penge, så finder hun jo pludselig ud af, hov, det er sgu da en god forretning at gå og tigge på gaden. Ja. Det må jeg da hellere blive ved med, fordi der kommer nogle af de der hvide mennesker, det er sgu da gode penge. Og på den måde så opmuntrer jeg hende faktisk til at blive på gaden, hvor i virkeligheden, så burde jeg opmuntre hende til at blive væk fra gaden. Ja. Det var tigger, du tænkte på, ikke også? Jo. Ja. Så jeg gør meget ud af at lade være, for jeg synes, det er forkert. Altså jeg synes, i sekundet er det rigtigt, fordi så kan hun måske få, men man skal huske på, at den virkelige grund til, at hun sidder der, det er fordi, at der er en god forretning i det. Ellers så vil hun ikke sidde der, så vil hun gøre noget andet. Jeps. Ved du hvad, Kent? Vi har faktisk ikke mere. Det var det hele.